var sgu godt. Kæft, den skal i det. Ja. Jeg skal også have viden her på vej. Ja. Det sagde han også ham der til nu. Smut ud. Ham en rød derovre, han sagde hun skulle ud. Måtte hun vinde sin egen sang. Hun er en stærk ligesom. Ja, ja. Ja. Han sagde, at den skulle gå frem, den der. Det ved den sgu ikke. Der var den sgu fint. Der fik han lidt bukke nakken. Nej, det er rigtigt. Fordi at smide sig stykker også. Ja. Ja. Og hvordan vi prøve. Så fordi at den har ikke fået. Nej. Men hun var bare så fin. Det har hun jo også været. Ja. Og hun har været flink. Hun har bare været. Hun står bare stille. Det er sådan, det skal være. Og hun var pissegod også, hvis hun var på fast på. Ja. Først lige til at starte med, da hun ikke sådan... Du kunne ikke høre ret meget. Jeg kunne ikke høre noget, jeg kunne længe. Ja, og tiden den er gået. Det kan jeg også. Det kan jeg også være. Det er gået godt. Godt,